Mizuno Creation WaveNet 2. Her har vi damemodellen, og her har vi herremodellen. Creation er en sko, som Mizuno elsker at vise for verden hvert år, de kommer med med en ny udgave. Det er en sko, der virkelig viser den her wave-teknologi, den her bølgeplade, som der ligger i stort set alle deres løbesko. Og de her tider, hvor vi snakker rigtig meget carbon plate og stivhed i skoen og responsivitet og fremdrift og alt muligt andet, så viser den her sko om nogen fra Mizuno, at Mizuno har været sådan ret fremme i skoen på det her på et tidligt tidspunkt, hvor folk måske ikke synes, at de stive sko var så populære. Den her waveplate, som sidder herinde, er sådan en stiv, sådan lidt plastagtig plade. Man kan nærmest høre det. Det er sådan specielt patenteret plast, som de bruger i den her bølgeteknologi, de har inde i selve deres sko. Og det giver altså et virkelig god responsivitet i skoen. Det giver virkelig noget bounce, hvor de her bølger her, de kan give sig i forhold til hinanden. Så en sko, som giver rigtig meget responsivitet og meget blødhed i mellemsålen. Men det gør altså også i den her version, fordi det er den her Infinity Wave, som er ret bombastisk og kraftig i hælen, at det bliver en lidt tung sko. Så det er altså ikke en letvægter, den her. Det er en tung mængdetræningssko. Og den her Wave-plade i hælen gør også, at det er nok den sko på markedet, der har det største drop. Den har hele 14 mm hældrop. Så det er virkelig en sko, der egner sig til at lande på hælen. Det er ikke en sko, hvis du er forfodsløber, det er helt sikkert. Men skoen sælger vi også rigtig godt i Runner's Lab, som bare som hverdagssneak, fordi den er bare super skarp at se på, og sidder fantastisk godt på foden med den her nettede overdel. Så en sko, som du sagtens også bare kan bruge som hverdagssneak. Men det var altså Mizuno Creation WaveNet 2.